Velkommen til den læringsvideo, som handler om grids og hvordan vi arbejder med grids eller såkaldt modullinjer i Revit. Først går vi ind i vores level. Det kan være hvilken som helst level, men man som udgangspunkt starter altid i det nederste level. Her går vi ind under vores home tab og vælger hvad kan man sige kategorien grids. Når vi klikker på vores grids, får vi mulighed for at tegne et grid. Og gridet fungerer på samme måde som vores level, altså det vil sige fortløbende mål. Det vil sige, at vi har nummer 1, og tegner vi igen et nyt grid eller modul, vil det komme automatisk komme til at hedde nummer 2. Hvis vi vælger at array eller kopiere vores grid, går vi op og, eller markerer vi gridet, og går vi så op og siger array, og så kan vi så vælge vores afstand, i det her tilfælde 5 meter, og der vil vi have 4 styks. Sådan. Så genererer modellen, eller genererer Revit 5 grids til os, eller 4 grids, så vi har 5 i alt. Gridden, når de bliver brugt i form af array, kan I se, at der kommer en blå cirkel omkring, og det er fordi, at den går ind og laver dem til en gruppe. Det vil så sige, efterfølgende har man mulighed for at justere den her, og så sige, okay, jeg skal have 6 i stedet for 5, så gør den det. Hvis man er ud af sin, hvad kan man sige, sin gruppefunktion, skal man markere sin grid, den man nu har, hvad kan man sige, array, og så sige ungroup, sådan her. Nu har du så mulighed for at arbejde med det enkelte grid alene. Og ligesom inde i levels, har vi mulighed her for at sige, hvis du står i 3D, er det alle grids, den vi trækker. Hvis den bliver skiftet til 2D, er det det enkelte grid. Og ligesom i modulen, eller undskyld, ligesom i levels, har vi vores boks, og vi kan klikke vores ikon til og fra, og vi kan, hvad kan man sige, knække vores grid, hvis det er nødvendigt. Sådan her. Og igen, den arbejder med fortløbende mål, så hvis man har fra 1 til, ja, i det her tilfælde har vi 7, hvis så vi skal have vores modul med vores bogstaver nedad, går vi ind og vælger grid igen, og tegner, hvad kan man sige, det første grid. Og så går vi ind og dobbeltklikker og omdøber til A. Når så vi vil tegne, så går vi home. Og så tager vi vores grid en gang til og tager det næste grid. Sådan her vil den automatisk komme til at hedde B. De grid, vi har tegnet nu, er tegnet med, hvad kan man sige, den lige linje. Vi har også mulighed for at ændre gridet til en bue ved at vælge de forskellige funktioner, alt efter hvad man har behov for. Det kan være en fordel, når det er sådan, at man har lavet sit grid eller sit modulnet, for ikke at det skal blive flyttet på eller blive rykket rundt på af andre, og man går ind og låser det. Men allerførst, så vil jeg lige gå ind og så vælge annotation her, og så siger line, og så klikker man på sin modul, sådan her, for at få sin afstand på. Når så man har sin afstand her, har du mulighed for at låse dit grid, sådan her, sådan, og så siger vi modify, så. Nu har vi 5 meter imellem vores grid her, og begynder man så at vil flytte det ene grid, flyttes de alle sammen, så de hænger sammen. Men det bedste, det er at markere alle sine grids, sådan her, og så bruge funktionen pin heroppe. Når man har pinnet det, kan man sige, at det er låst. Det vil sige, at hvis man kommer til at klikke på et grid og trække det væk, får man ikke mulighed for at trække det, da det er låst. For at låse grid op igen, skal man ind og vælge tegnestiften her, og så ligesom låse den op. Ved at klikke på tegnestiften igen, låser vi igen gridet, og på den måde er vi hele tiden sikre på, at vi har den samme afstand, og gridet ligger det samme sted, sådan at der ikke er nogen, der kommer til at rode rundt i det. Når vi har oprettet vores grid eller vores modulsystem, vil det system slå igennem på alle vores etager herude. Så hvis vi klikker på level 2 herover, vil vi se, at vores modulsystem er slået igennem på den etage, og det er ens på alle levels.
Det der så er, det er, at vores målkæde eller vores målsætning ikke er kommet med på de andre etager. Og det er fordi, alt hvad der hører under annotation, altså den funktion heroppe, det vil sige mål og tekst og så videre, foregår på det enkelte view og ikke på alle de andre. Så på den måde har man mulighed for at lave et specifikt view til hvad nu det er for en tegning, man skal have. Men sådan noget som målkæde på grid er jo meget rart, at den er ens på alle sammen. Så for ikke, at man skal tage den samme målkæde og så køre igennem på alle sammen, går vi ind her og vælger målkæden. Og så kan vi trykke på ikonet op, der hedder copy to clipboard, sådan her. Og så bagefter kan vi bare vælge paste og trykke på pilen. Og så siger vi align to selected views, sådan her. Og så kan vi så se, okay, vi vil have den samme målkæde på 2. til 7. sal. Så går vi her ind og vælger de etager, vi skal have, og så siger vi OK. Nu har Revit så genereret en målkæde, der er fuldstændig identisk på alle de andre views. Så hvis vi tager level 5 herop, kan vi se, at målkæden den er sat på. Det var lige kort omkring, hvordan modullinjerne de fungerer i Revit.